velkommen til en video. I dag skal jeg eller min fælde spille en trickshot-video. Første trick, jeg vil vise jer, det er, at jeg skal kaste den ind for den ene hånd, og så gribe den anden. Shit. Faktisk lige gribe den. Og så laver jeg faktisk lige et giveaway på en af mine spillere. Det er jo kun, hvis I synes, den er sej. Den her spiller laver jeg et giveaway på. Så ser I, så jeg putter sådan nogle her på. Den kan I bare tage af, hvis I gider have den på. Så. Men den laver et giveaway. Smid et godt kommentar. En abonner. Og så like den her video. Så ikke noget. Ja, jeg får bare lyst til at lave waterball. Nej, nu er okay. Ja, jeg skal bare lige gribe den. Og det næste, det er, hvor jeg skal kaste den. Og så skal den sådan stadig snurre rundt på jorden. Ej, shit. Jeg tror lige, jeg laver det ordentligt. He's that, yeah. Nej. Næste, det er, hvor jeg skal snurre den her på næsen. I 10 sekunder. Oj, shit. Nej, fuck. Jeg kan ikke engang slippe den her. Jeg håber godt, I kan se, eller hvis I ikke lige kan se. Oj. 1, 2, 3. Shit. Fire. Det kunne jeg i hvert fald ikke. Okay. Hvis jeg lander på stjerne, ikke? Hvis jeg lander på stjerne, så skal I give den her video like. Men hvis jeg... Eller vent lige, hvis jeg lander på 1, så skal I give den et dislike. Hvis jeg lander på stjerne, så skal I give den et like. Men lige, vi skal lige være enige. Skal den være frem eller op, hvis jeg var op? 4. Så vi skal både smide et like, og så en sød kommentar. Okay. Eller hvis man lander over 1, så skal man give et like, og hvis man lander på stjernen, så skal man give et like og et sødt kommentar. 3. Okay. Næste, det er, jeg skal bruge en vandflaske. Altså, jeg skal have den til at... jeg skal ikke have åbnet. Skal den til at spinde? Skal den ryge? Rolig, mor! Og næste ting, det er, den her terning, den skal snurre ovenpå. Okay. Jamen, så får jeg med den. I just wanna hear a scream. Window whistle go slow. Hvor jeg skal have den her, så skal jeg få den rundt på alle fingrene. Nej, man kan jo. Næste trickshot, det er jo, at den bare skal ramme ned i den her kop.
tættere på mig. YouTube. Så, ja, den kan jo nok ikke helt komme i. Jeg kan endda tage min.